Mols. Imellem de smukke bakker foregår handlingen i Saga Studios nyeste folkekomedie. I filmen medvirker en række af dansk films mest kendte skuespillere. Blandt andre Kari Nellemose, Angelo Brun, Knud Hegelund, Johannes Meyer, Anne-Mette Svendsen, Henny Lindor, Louis Mirinar, Rasmus Christiansen, Henry Nielsen og naturligvis Ib Schønberg. Hvorfor har dine plejeforældre sagt, du ikke var deres barn? Det har de heller ikke. Åh, Anders! Ja? Hvad er træbrænden, hun kom fra? Den? Inden den nye på krogen! Hvis du nu får en krogen, vil så gå en tur på 2 timer? Jeg vil have 4. 1 krone i timen og 1 krone hver er jeg. Det er 4, Jans. Ja, I kender jer vist godt fra jeres soldatertid. Det var Ole Birkø. 43. Hvordan kan du sådan se på, at kronen her går i forfald? Ja, du har da en ansvar som sovnerårsformer. Ja. Ja, hvad er du ude på? Anne-Marie. Jeg elsker dig. Anders, men slip ind øjeblikkeligt. Jamen far, vi øver os bare på vores roller. Nu er jeg Agnete, og du er havmand, altså elverkong. Ja. Og så slutter Agnete med at sige, åh, bølger små, lad mig ej fortælle et eventyr fra Eders herskers borg. Ikke sandt? Jo. Ja. Var det komisk? Her sidder vi og tuder, og nu er der jo slet ingen grund til. Nej, det er der ikke. Og så kan I godt fortsætte komedien efter dette lille indlæg, som måske I nok ville have forbavset forfatteren. Ja, og nu er jeg sted til Højstrup.